Jeg er en rødt med narkoman. Skal jeg bruge et bil for at klare min dag? Sådan har det været lige fra langt tilbage, da jeg fik min første anlæg og brændte. Jeg vil have det til at bang, jeg vil have det til at boom. Hele natten, hele dagen, hele ugen. I bussen, i bilen, i badet, i stuen. Og jeg drikker, når jeg knaller, når jeg vrider, når jeg cool. Min pacemaker er min MP3-afspiller. Den holder mig i live, hver gang mit anlæg slipper. Den gør, jeg glemmer alle mine problemer. Og ringer til min dame og siger, jeg kan ikke længere. Jeg har en affære med de stereoanlæg. Hva? Elsker du mig stadigvæk? Nej. Nide. Men så kan jeg vel lige så godt fortælle dig, vi skal giftes. Jo. Så når vi spiller på din blad. Når det der klapker nær som et skattesmæk, og bassen vibrerer i min mavesæk. Jeg tager i byen for at have det skægt, men stadigvæk tror jeg, min gode ven Svend sagde det bedst. Han sagde, han vil have flere bar med natbevilling. Ikke en by, der er nuttet som en kattekilling. Og jeg tilføjer gratis brug af tænden igen, plus en offentlig trafik, der bryder god og rigtig billig. Og det piner mig, de siger, der skal limit op på speaker, så de ikke kan spille højt. Når nu det viser sig, vi skrider videre, når de smider os ud, fordi vi lige skal ryge en møg. God damn, det er en dårlig forretning. Vi bare hvor meget, de prøver at bortforklare den. Men det måske kan virke lidt hårdt i starten. Hvad sker der? Så når vi spiller på det.